Den här golden pointen. Blød overhead for Gitte her. Vinklen. Åh, og de gør det! Og de vinder den her matchen, og det er helt makalöst. Ja, det er fantastisk spillet her. Hvilken final de gør, ja, der spiller. Jeg er meget imponeret. Kæmpe, kæmpe stor respekt til Gitte og Maria. Stor bedrift her i Helsingborg.